Det er godt, når du får et myggestik, ikke? Så skal du bare i stedet for at klø i det. Nu har jeg fået et her, ikke? Ja. I stedet for at klø, så skal du bare sætte kryds med neglen. Ja. Så ser det så ud, ikke? Det hjælper. Det er bedre end at klø i hvert fald. Klø det, så hæver det bare op. For det efter der sprayer man bare giften ud, så den bare forsvinder, for den er jo ikke en stærk gift. Det lyder klogt. Filmer den lige imellem nu. Er du filmer? Ja. Det var smokes på en kornmark. Det er det. Man, fucking test. Det var for vildt den der solnedgang, jeg havde tidligere. Hvordan? Den har jeg heller aldrig set før. Det er den anden solnedgang på den her tur, jeg ser, som jeg aldrig har set før. Eller, hver solnedgang er selvfølgelig unik, men du ved sådan, man tænker, okay, sådan der har jeg godt nok aldrig set solen gå ned sådan med skyer og man ting. Nej. Nej, så det er de der skyer, ikke? Så det hænger op der. Men det var sådan helt jeg ved ikke, hvordan man skal forstå det. Jamen, så da jeg cyklede der, ikke? Ja. I boxershorts, det vil sige. Og starten af, der har jeg kun boxershorts på. Ja. Så cyklede jeg hen til frokost. Ja. Og så tænkte jeg sådan, hvor lækkert der sådan noget vind i kuglerne. Og så tænkte jeg sådan, det kunne egentlig også godt være, at det kunne godt være, at der var nogen, der kunne se, eller det kunne godt være, at man kunne se ind jo. Ja. Så kiggede jeg ned sådan, nej, det går fint og sådan noget. Så kørte vi lidt videre. Så kørte der sådan en mand imod mig, og han kiggede sådan mærkeligt. Så kiggede jeg ned sådan, med en bolle, den hang bare ud. Der hang der bare en Harry kugle ud. Ja. De var blevet rigtig lange jo igen. Det er helt afslappet. Normalt når vi kører, så er de trukket helt op. Det er mine i hvert fald. Det kan godt være, at den har været trukket op, siden du har været ude i vand og sådan noget også. Ja. Og så den bare, eller du også lige kørt, og så den bare slappet helt af. Og så er den bare... Så bare sådan glædet ud. Ned over sadlen og ud af boxershortsen, og så er der ude i det fri. Lige se sit slip. Det der helvedes fængsel, der bare befinder sig i 8 timer om dagen. Okay. Ja. Stakkels balls. Balls. Hvid kornblomst. Er det? Ja. Hungary. Det er sidste aften i Ungarn. Ja, det er det samme. Fedt land. Det er vildt at kunne lide det. Det har været en fed tid i Ungarn. Ja, Ungarn er fed. Vildeste entré med Estergom. Ja, okay. Kirken der, og broen og Donau og Dogots. Vi har ikke indtaget et land for så fed måde her. Nej, det var virkelig flot. Det filmede jeg også faktisk. Ja. Det var en fandme sindssyg den her dag. Det er måske en af de mest sindssyge dage, vi har haft på cykel. Det var nok den dag, der havde det hele virkelig. Og så bjergene lige bagefter. Altså har det ikke været, fordi har det ikke været, fordi Budapest lå og vente på os, så har vi nok, så nok egentlig været det så kendt før. Tror du?
Så vi kom helt ind til Budapest der. Det var jeg ikke kørt så langt. Hvad? Jeg har ikke kørt så langt der, hedder det. Det er 100 kilometer. Det vil komme til Instagram. Nå nej, når man tænker sådan efter bjerg. Altså vi har på en almindelig dag, så vi har nok kørt det der bjerg. Men vi har det ikke, jeg tror ikke vi har det. det. Så er vi campet. Og så er vi campet, ja. Ja, okay, på den måde. Ja. Jeg tror ikke vi har det fortsat helt ind til Buda. Nej, så er det nok ikke. Det var fandme langt til så. Det var 101 kilometer eller sådan noget. Ja, det tog lidt tid alligevel der til de bjerge der. Ja, det tog fandme lang tid. Og St. Paul. St. Paul. St. Paul. Fucking af. The Almighty St. Paul. Han reddede vores dag der. Hammer. Sådan altså. Det var helt vildt, hvor han gjorde det. Jeg glæder mig så jeg skal aldrig blive træt af det her skæg nu. Ja. Det er for meget. Det er bare... Kan du holde ud til Istanbul? Ja. Jeg tror godt, jeg kan holde ud, som jeg også er. Jeg sidder og også lige det så outfit, fordi du har det mest et fuldskæg. Det er bare sådan noget. Jamen det er bare sådan der... Og det er bare at være sådan der... Godt. Shit. Så sagt. Godt stusset lidt. Det skal bare fuldstændig. Det skal bare komme der og skal bare få en rigtig barbering. Det skal jeg også have. Det skal jo være fint nok for mig. Hvad? Det skal jo være fint nok for mig. Skal det være fint? Det skal jeg også prøve. Det gør ikke komme sådan her. Så det skal prøve. Er det bondemanden? Ligesom man kan bare frem tilbage, men det kan også se ud som ligesom man kommer herop. Tror jeg ikke, han gør, fordi der er så vokset til her. Ja. Det ligner ikke en vej, han bruger særlig meget. Skal vi til vores 7. land i morgen? Eller det 6. Danmark, Tyskland, Polen. Så lukker det der kamera. Slovakiet, Slovakiet.